Vi skal have lagt jeres lydfiler, de færdigklippede mp3-filer, op på internettet, sådan at I kan afspille dem fra en nydelig lille audioplayer, som kommer til at ligge herude i jeres højre spalte på hjemmesiden. Jeg har en lille lydfil liggende her, et musiknummer af Nikolaj og Piloterne. Det er i sammenhængen ligegyldigt, men det vil jeg gerne have uploadet til internettet. Og det gør jeg ved at gå ind på den hjemmeside, der hedder webtv.djh.dk. Jeg har allerede været inde og registrere mig på hjemmesiden. Det kan alle og enhver gøre. Det tager kun et minuts tid. Og så har I mulighed for at uploade en lydfil. Vælg kategorien Upload Music. Og vælg den audio channel, der hedder radio. Tryk på Continue. Og så browser I på jeres computer for at finde den mp3-fil, som I skal have uploadet. I jeres tilfælde, hvor det handler om journalistik, skulle der ikke være noget i vejen for, at jeres lydfiler kan være offentligt tilgængelige, så I vinger bare af her i den, der hedder Public. Så trykker I på Upload, og som I kan se, så går det ret hurtigt med at få uploadet filen. Her har I mulighed for at tilføje nogle yderligere informationer om jeres lydfil. Når I er færdige med at uploade jeres lydfil, så skal I bruge ikke URL'en, altså hjemmesideadressen, men I skal bruge den kode til det, der hedder en embeddable player. Så I går ind her og kopierer koden, og så skal I ikke bruge WebTV mere, så det kan I godt lukke ned. Så går I tilbage på jeres hjemmeside, går ind i redigeringsmenuen, og I vil gerne have lagt lydfilen under YouTube-videoen, så I klikker med markøren, og så skal I gå ind i den, der hedder HTML, og så skal I gå ned og sætte markøren efter den her kode, der hedder BR, det betyder break, altså afsnit, og så paster I jeres embed-kode ind, trykker på update, trykker på save, og så har jeg altså mulighed for at afspille lydfilen direkte fra hjemmesiden. Det tager ikke ret lang tid. Hvis I har nogle spørgsmål, er I velkommen til at kontakte mig på mit kontor 112 eller på min telefon 89 440 223.